Dø bare fuldstændig i starten. Ej, hold nu op. Nej, du smadrer mig fuldstændig i starten. Jeg kan ikke få min bil ind. Hey! Hold nu kæft. Hvor er Lego? Væk. Tak, Julia. Du er klam. Ej, hvem var det? Du bremser ned for at få mig til at crash. Nej, jeg bremser ned, fordi jeg skulle en sving. Hold kæft. Jeg så, hvad du gjorde der. For at få mig til at crash. Er du ikke stoppet endnu, hva'?